godmorgen, unger. Godmorgen. Ja, godmorgen. Ja, Ruth. Ja. Godt. Ibrahim. Ja, det er. Ja. Kisser. Ja. Måns. Ja. Hassan. Jo. Ja. Dorte. Hvad? Ja. Tim kan så komme op. Ja, godmorgen. Ja. Paul. Ja, så tror jeg, vi er fundet sådan. I dag skal vi have om fi. Er der nogen af jer, der ved, hvad fi er? Nej, okay. Så prøv at høre her. Fi's formel er 1... Psst, hey, Tim, vågn op. Hvor er jeg? Matematikteam, vi har en fi. Pi? Det er sgu da ikke en fucking 3. klasse, vi er i årgangen. Hvad snakker du om? Nej, ikke pi. Fi, din idiot. Hvad er fi? Fi er verdens smukkeste tal. Den gyldne proportion, du ved. Nej, det tror jeg sgu ikke, jeg ved. Hvad snakker du om? Jo, ser du, hvis du tager en solsikke. Er det ikke Fibonacci? Nej. Solsikken vokser efter Fibonacci. Men solsikkekernerne, de vokser i modsatgående spiraler. Som hvis diameter er fi. Jamen, Paul, det kan enhver idiot skulle da komme og sige, at fordi der er visse mål på en solsikke, så er den guddommelig. Hvor er de bevis? Hvad som alle de andre blomster måske? Vintergæk, påskelilje, mælkebøtte, rose. Så fi er altså en blomsterproportion? Nej, langt fra. Vi ser også sneglehus og fiskeben og orkaner og... Ja, hele verden er opbygget efter fi. Paul, kan det jo virkelig passe? Ja. Og det stopper ikke her. Hvis du tager et målbånd med næste gang du går i bad. Stop lige en halv. Altså, prøv du på at fortælle mig, at det også gælder for, du ved. Nej, det var ikke det, jeg mente. Men hele din krop er opbygget efter det. Nå. Så hvis du måler din højde, og så måler fra navlen opad og dividerer det, så giver det 1,618, altså fi. Det samme sker der, hvis du måler din arm og deler den med albuen, og dine ben og deler dem med knæerne. Hvad så med det der aktuar? Arkitektur, din klovn. Ja, hvad så med arkitektur? Jo, altså, mange arkitektoniske bygninger er bygget efter fi, fordi man ser det som et smukt tal. Men Paul, hvordan kan et tal være smukt? Øjet opsøger fi, fordi det finder det behageligt at kigge på. Behageligt at kigge på? Er det ligesom, hvad var det nu det hed? Det gyldne snit? Ja, det gyldne snit er udregnet efter fi. Wow. Ja. Og det er også i kultur. Den musik, vi har hørt her under hele filmen, det er spillet på en Stradivarius-violin. Stradivarius? Ja, Stradivarius. Den første mand, der lavede en violin. Han byggede hans violin efter fi for at få den optimale lyd og det perfekte design. Kan fi da også hjælpe med design? Ja, det er et smukt tal. Har du aldrig tænkt over, hvorfor Apple er blevet så populært? Jo, men det er da fordi, de har de bedste produkter, er det ikke? Nej, det er fordi, det er opbygget efter fi. Har du ikke snart fattet det? Ej, så kæft, jeg er nede på værste række. Og hvad laver du, mand? Undskyld. Hassan. Nå. Ja. Nå, men som jeg var i gang med at sige, husk, at tallet fi er 1,618. Husk, I skal læse side 66 i grundbog. Tim, du er efter... Dumme unger. Du lyder som sådan en syg mand, der taler om konspiration. Det hele er opbygget efter fi! Det er også optaget. Fuck. Hvad? Nej!